Nu kommer vi til dagens sidste WordMat hack. Jeg skal lige gøre sådan, så jeg kan se computeren. Hvis jeg nu møder noget som helst med trekanter, så kan jeg gå ind i WordMat. Det var jeg allerede. Nu forvirrer jeg bare min computer. Og så herop til venstre, til højre, den rigtige højre. Så kan I se herop, at der står trekanter. Den kan jeg slet ikke finde noget at følge med. Heroppe står der trekanter. Den trekant, den må I godt trykke på. Så popper der sådan en skærm herop, og det her, det kender vi. Her det der backup, nej, det vil vi ikke. Så dukker der sådan en trekant ting op her. Den her, den er guld værd. Hvis der står en opgave, hvor der siger undersøg, eller finde ud af, eller et eller andet, så må I altid bruge den her. Hvis der i en opgave står beregn, så skal I beregne. Man må godt regne efter med sådan en her. Man må godt vise, at man kan bruge det. Man skal bare skrive, vi har brugt WordMats trekantsberegner. Lad os nu se, at vi har, hvad var det, der stod? En retvinklet trekant. Godt, den er retvinklet, så jeg kan godt lide at sætte den her med det samme til at være 90. Og så kan I se her, der står, der er ikke info nok. Vi ved altså ikke nok endnu. Okay. Vinkel B er 20. Jeps, det står deroppe. Og linje A, det er den der, er 30 cm. Høj! Så er I, hvordan den blev grøn lige pludselig. Det er fedt. Så kan vi sige, OK. Og så laver den en trekant for mig. Er det ikke fedt? I skal nu prøve at øve lidt. I både trekantsberegneren. Ja, fucking smart.